Den prøver vi lige at... Oh. Det er mig. Okay. Thanks, bye. En travl, mand. Yeah. Nej, vi kom, mens vi var i Huntingburg. Vi var i Huntingburg, ja. Skal vi starte forfra? Ja, skal vi starte forfra. Okay. Hvad var det, der gjorde i sin tid, at du sagde, at nu vil du bevæge dig fra at fotografere til at blive instruktør? Altså, en af grundene var, at der var mange mennesker, der spurgte, om jeg ikke havde lyst til. Og så har jeg også fået instrueret reklamefilm før i tiden, som jeg selv fotograferer ganske vist. Men Mark Gordon, som var en af producenterne på Hard Rain, har altid gerne vil lave en film med mig, hvor jeg skulle være instruktør på. Ikke? Han havde set den første film, jeg havde lavet, og syntes, den var god. Og vi havde snakket om nogle forskellige andre projekter, og da han så sendte mig den her sag, jeg synes, det er en film, som jeg tror, jeg vil være velegnet til at lave. Og han mente også, jeg vil være velegnet til at lave. Nu så handlede det mere om at overtale Paramount, til at få dem til at forstå, at jeg var velegnet til at lave det. Ikke? Og det, der sker, er, at de tilbyder det til de 10 store instruktører i USA, ja. Og så når de så har sagt nej, ikke, så kan almindelig dødelig få lejlighed til. Så du er altså almindelig dødelig i Hollywood øjne? Ja, helt klart. Mm. Men hvordan er det? Var du nervøs? Fordi det er jo noget ganske andet end i situationstegn bare at fotografere. For her skal du jo personinstruere, og det er et kæmpe antist. Du står jo som skipperen på skuden. Ja, det var jo det, jeg gerne ville, ikke? Så jeg kan egentlig ikke sige, at det var det, der gjorde mig nervøs. Mm. Det er, som man bliver klar over, når man instruerer, er jo, at ens hoved kører i døgndrift 24 timer i døgnet, ikke? Hvor man som fotograf har den luksus, når dagens arbejde er overstået, ikke? Så lukker man døren efter sig, og så kan man tage lidt fri, ikke? Som instruktør, der har det jo på konstant, ikke? For halvandet år eller sådan noget, ikke? Men nu sagde du, det er jo det, jeg vil, sagde du. Er det ens betydende med, at du måske er ved at droppe lidt og fotografere, og så nu har du måske fundet din nye métier? Ja, altså, det vil tiden jo vise, ikke? Om jeg kan overleve som instruktør. Det ved jeg ikke, altså, det er jo... Det, jeg gerne ville, var at have en ny udfordring. Jeg har fotograferet i mange år, ikke? Siden jeg var 17-18 år. Og nu synes jeg, det ville være sjovt at prøve noget nyt. Ikke? Noget, som man ikke var så sikker på, eller jeg ikke var så sikker på, at jeg kunne, som var en udfordring, og det var det, jeg havde lyst til. Ikke? Hvad var dine drømme, da du i sin tid begyndte inden for filmbranchen som 18-årig, eller begyndte med at fotografere? Hvad var dine højeste drømme og ambitioner? Jeg kan stadig huske, at min største drøm var, da jeg tror, jeg var 15 år gammel. Jeg var ude på Nordisk Film en dag, og der så jeg en fotografisk stand sætte en kasset på et filmkamera og sagde, det vil jeg altså, det vil gerne. Og der kan jeg huske, at jeg var inde og snakke med dem, og de sagde, det kan du godt opgive. Der er 5 filmfotografer i Danmark, og der er ikke brug for flere. Og der var jeg sådan helt, det er jo det, jeg vil, ikke? Og så startede jeg som bybud på Laterna Film. Og 14 dage efter, så var jeg fotografisk den, så det var meget skægt. Altså, det var min største drøm. Ikke? Jeg kan stadig huske det som, ej, hvis jeg nogensinde kommer til det. Jeg vil bare gerne være fotografisk den. Jeg vil ikke engang være fotograf til det tidspunkt. Men så ændrer drømmene sig hele tiden? Ja, det er jo det, de gør. Ikke? Man sætter sig selv nye mål. Ikke? Tror du, det ville kunne lade sig gøre i dag, at man kan arbejde sig fra bybud i et filmselskab til at blive en filminstruktør som dig, der får lov til at lave en film til næsten en halv milliard? Ja, det tror jeg da. Altså, det har jeg jo vist, at man kan. Ikke? Altså, og jeg tror, at det er blevet nemmere i dag, end det har været før. Der er ikke så mange fordomme om, hvad man kan og ikke kan. Og det er jo i virkeligheden det, der har været USA's store fordel. Ikke? At der er ingen, der fortæller dig, hvad du kan og ikke kan. Eller hvad du må og ikke må. De begrænsninger, man sætter, og det er dem, man selv sætter. Ikke? Altså, det synes jeg er vigtigt også af folk. Jeg synes ikke, at man skal selv sætte sine restriktioner. Man skal lade andre gøre det, eller lade omstændighederne gøre det. Men jeg synes, man skal sige til sig selv, at det er det, jeg gerne vil. Og så skal man prøve at opnå det. Hvis du så ikke har opnået, så må man altså se de øjnene på et andet tidspunkt. Ikke? Men altså, hvis ikke man har prøvet, så har man aldrig givet det en chance. Hvad kan danskerne så måske til gengæld, som man ikke kan i Hollywood? For noget må du have kunnet. Du må have haft noget med i bagagen fra, da du i sin tid startede ude på Laterna. Måske en dansk filmtradition. Eller kan man tale om sådan en tradition? Ja, ikke altså. Jeg tror, man i sig selv har indbygget nogle standarder, ikke? Altså, hvor man... Jeg var meget vant til at ligesom klare mig selv, ikke? Som fotograf. Og jeg opererede kamera, og jeg stillede skarpt selv nogle gange. Ikke? Det synes de jo derovre var helt sådan... Det synes de var helt utroligt. Men det kan man jo ikke leve på ret længe, for det er jo ikke det handler om. Vel? Og på et tidspunkt bliver man også nødt til at komme ind under deres system med kameraoperatører. Og hvis man så stadig kan klare sig, så er det altså fordi, man har et eller andet, som de mener, at de kan bruge til noget. Ikke? Og jeg har altid holdt ære at
Altså, jeg synes, det har været en enorm udfordring at lave for eksempel det her bis, ikke? Hvor hver eneste billede var en udfordring. Fordi det havde aldrig, det var aldrig blevet lavet før. Ikke? Og der blev sådan en leg mellem Jim Cameron og mig selv, hvem der kom op med en løsning hurtigst nok, hurtigst muligt. Ikke? Er det noget af det bedste arbejde, du har lavet som fotograf, synes du, eller hvad? Det synes jeg, andre skal bedømme, ikke? Men altså, det er... Eller noget, du så måske, så lad mig spørge på en anden måde, noget af det, du er måske mest selv tilfreds med? Ja, jeg er meget tilfreds med det, og meget tilfreds med Backdraft også, ikke? Altså Flammehav, som den hedder. Hvor vi virkelig også havde nogle svære ting at lave, men i virkeligheden, så er der også små film. Jeg lavede en lille film, der hedder Zillion Me, med Isabella Rossellini. Og det var sådan $3 million. Det var meget glad for det. Og der, som dansker var jeg nok meget velegnet til at lave den, ikke? Fordi der var ingen penge til noget som helst. Men det var vi vant til herfra. Ikke? Og der kunne man jo klare sig med lidt. Ikke? Er det måske det, at danskerne de adskiller sig fra amerikanerne? De er gode til at få meget ud af lidt? Ja, bortset fra, at amerikanerne vil finde ud af det også. Ikke? Altså, der er mange kloge mennesker derovre også. Ikke? Det er ikke kun i Danmark, men at man ikke har penge nok. Der er også i USA, at man ikke har penge nok. Ikke? Og der er mange små film, der bliver lavet for. Og gode film, der bliver lavet for ingen penge. Man kan jo sige, at du er inde på en ny boldbane. Ikke som du har lavet en film før, som du har instrueret. Men nu kan man sige, at du for alvor har bevæget dig fra at leve i det stille i baggrunden som fotografen, til virkelig at befinde dig på øretævernes holdeplads. Fordi filmen har jo ikke just fået en blid medfart, hverken fra kritikerne herhjemme eller i udlandet. Chicago Sun-Times, Mike Clark fra USA Today, San Francisco Chronicle, de er ikke specielt begejstrede. Jeg hørte i går en dansk kritiker omtale dig som fra mesterfotograf til middelmådig actioninstruktør. Mm. Hvordan reagerer du på det? Altså, jeg var godt klar over, at når man... På mange måder, når man er fotograf, så kan man jo gemme sig lidt bag en instruktør og gemme sig bag sine billeder, ikke? Og jeg har mange gange, desværre for mange gange, været fotograf på en film, hvor anmeldelserne hed, det var ikke en særlig god film, men det var flot fotograferet, ikke? Og det er jo altid, det er jo sådan lidt utilfredsstillende, ikke? Og jeg var godt klar over, når man er instruktør, så er det, er man derude, ikke? Og må være klar til at tage nogle ører til. Men på den anden side, du ved, anmeldelser ændrer jo ikke, hvad filmen er, og det ændrer jo heller ikke engang det næste, jeg skal lave. Så jeg har mange gange spurgt mig selv, hvad er anmeldelser egentlig? Hvem er det? Hvem er de for? Og det, jeg vil tro, en film som Hard Rain, tror jeg i virkeligheden ikke er så afhængig af gode anmeldelser. Hvis man laver Good Will Hunting, for eksempel, eller en film som den, der tror jeg, det er meget vigtigt. Men siger du, det er en dårligere film, du har lavet en Good Will Hunting? Hvad siger du? Er det en dårligere film, synes du, du har lavet en Good Will Hunting? På den måde, du klassificerer det ind i? Nej, jeg tror bare, der er mange forskellige. En actionfilm, en action-thriller, som Hard Rain eller Die Hard 3 lever og dør ikke af anmeldelserne. Det gør de mindre film, ikke? De lever og dør af om det er gode anmeldelser eller dårlige anmeldelser. Die Hard 3 som et eksempel, eller Speed eller Hard Rain, de har et indbygget publikum, som ikke læser anmeldelser. Men hvordan takler du det? Fordi det må være, kunne jeg forestille mig, enormt hårdt, når man har brugt så meget tid, og jeg har hørt, at det har været meget, meget krævende optagelser. Man har lagt så meget arbejde i det, så bliver der sablet ned, og måske også fra hjemmebane her i Andedam i Danmark. Jo, altså, filosofisk må man bare gøre op med sig selv, hvordan... Jeg har bestemt at ikke lade mig gå på af det, ikke? Og det gør jeg faktisk, og jeg har heller ikke læst dem, så... Hverken de gode eller dårlige? Nej. Hvis du skulle give et råd til de unge danskere, som måtte have ambitioner om en karriere som din. Hvilke råd vil du så give dem? Det er sådan helt ordentligt, du sidder og spørger om det, ikke? Fordi jeg har aldrig fået en til at få sådan en helt anden perspektiv på det, ikke? Fordi jeg havde aldrig troet, at jeg skulle sidde i en stol i Hotel Arrangtær, og vi spurgte, hvad mit råd skulle være. Ikke? Jeg synes jo stadig, jeg er midt i, hvad jeg laver, ikke? Og jeg synes egentlig ikke, jeg er kvalificeret til at give folk gode råd. Jeg synes bare, jeg synes altid, jeg har lavet det, jeg har lavet. Ikke? Det er bare omstændigheder, der ændrer sig. Jeg har været filmfotograf, som jeg sagde, fra jeg er 18 år eller sådan noget. Ikke? Og jeg har bare omstændigheder, der ændrer sig. Altså, noget af det virker mere glamorøst end andre ting, ikke? Men i virkeligheden er det det samme arbejde. Ikke? Og hvis bare man sørger for at holde fanen højt, kvalitetsmæssigt og arbejdsmæssigt, ikke? Det er det, man skal gå for. Så kommer, hvis du laver det, du holder af at lave, så kommer alt det andet jo automatisk. Ikke? Det vil sige, det er dit råd, det er, at man skal beskæftige sig med noget, man holder af. Ja, det tror jeg. For det, på den måde kan man også give det 100%. Ikke?
Hvis man laver det for at få sin lønningscheck, så tror jeg aldrig, at man er bagud bagefter, ikke? Så det vil sige faktisk, at fordi man måske går med en filminstruktør i maven og gerne vil lave en stor film a la Hard Rain en gang, så skal man måske ikke skamme sig over, at man måske sidder og laver en film om tagpap. Overhovedet ikke. Det var altså, jeg synes, alle mine fejltagelser har jeg begravet et eller andet sted bagved. Jeg lavede en film om operationer og hjerteoperationer og sådan nogle ting, hvor der sikkert ser forfærdeligt ud. Ikke? Og nogle af de første spillefilm, jeg har lavet, ser sikkert også forfærdeligt ud. Ikke? Og, men det er jo altså noget, der har lidt frem til, at jeg har lært mit håndværk på den måde. Ikke? Og gudskelov, at der er ikke så mange, der har set det. Laver du stadig fejltagelser? Ja, det kan du tro. Det er jo det, man lærer af. Ikke? Har du opgivet at se i Danmark? Er vi blevet forladt af dig? Kommer du tilbage til os en gang? Det ved jeg ikke. Altså, det kommer helt an på. Altså, hvis der viser sig et eller andet projekt, som er interessant, så vil jeg da død gerne komme tilbage. Jeg holder jo selvfølgelig meget af at være her. Jeg er mere dansk, end jeg nogensinde har været, tror jeg. Det bliver man jo meget, når man bor i udlandet, så bliver man enormt patriotisk. Ikke? Det vil sige, hvis du får tilbud om at lave en film, som det er lykkedes at skrabe 5 millioner danske kroner sammen til, så, og du synes, historien er god, og der er en god basis for at lave en god film, så, og du bliver spurgt. Ja, så, som du selv siger, hvis der er en god basis for at lave en god film, så vil jeg døde gerne, ikke? Men altså, hvis man prøver at lave Hard Rain for 5 millioner danske kroner, så vil jeg nok sige, at lade være, ikke? Så bliver det Soft Rain, måske. Hvad betyder det for dig at være filmskaber, være filmmand personligt? Altså, jeg synes, at det er et af de bedste job, man overhovedet kan have, ikke? Jeg synes, det er utroligt. Vi er utroligt forkælet på mange måder, når man laver film, fordi man er del af en vidunderlig proces, ikke? Og man bliver også betalt for det. Ikke? Så jeg synes ikke, jeg kunne have ønsket mig noget bedre liv, end at være filmskaber. Ikke? Og det har jo ændret så meget fra da jeg startede som fotografisk assistent på Laterna Film for mange år siden, ikke? Til jeg nu er derovre. Ikke? Og hele indstillingen til at lave film har ændret så meget. Det er jo blevet meget mere fashionabel på mange måder at lave film. Ikke? Da jeg startede, der var det jo mere en instruktionsfilm om at lægge tagpap, ikke? Og det synes jeg var vidunderligt sjovt, ikke? At fotografere. Det har jeg det helt godt med. Kommer du nogensinde til at lave en film om at lægge tagpap igen, tror du? Det ved jeg ikke, altså. Det kan jo godt være, at der er dramatisk af et eller andet der, ikke? Det ved man aldrig. Man skal jo aldrig skamme sig over sin fortid, jo. Nej, det synes jeg ikke. Det er jo det, der er lidt frem til, hvor man er i dag, ikke? Hvordan vil du gerne huske sådan en gang, Michael Salomon? Spørgsmålet er, om man overhovedet bliver husket, ikke? Det er meget få mennesker, der bliver husket i virkeligheden. Nu må man sige, nu har du i hvert fald 70 millioner dollars mulighed for at blive husket. I hvert fald. Ja, det og mange millioner dollar mere også. Det tror du. Det ved jeg ikke. Du har været med på nogle store film i hvert fald. Yeah. Du har sat dit fingeraftryk. Ja. Men altså, jeg ved ikke, hvor meget man bliver husket, ikke? Altså, i virkeligheden tror jeg nok, at jeg altid vil blive husket som fotograf, ikke? Og det har jeg egentlig heller ikke noget imod, fordi jeg har også stadig meget af det her. Er det sådan, du helst vil huskes? Altså, som fotografen? Jeg har ikke rigtig gjort med de tankerne. Jeg er ikke helt klar til at gå i graven endnu.